Jeg synes, det er vigtigt, at det her fag får et billede af varietet og forskellighed og muligheden for at vælge. Altså, det er simpelthen sådan et kæmpe spænd af muligheder. Næsten uanset hvad du kommer ind med, så kan du komme ud med noget godt og alligevel påvirke samfundet og det, du har. Ikke også? Og det er jo det, der gør det, jeg er så ærgerlig over, at der ikke er flere kvinder i faget. Ikke også? Det er fordi, det er et fag, der er fyldt med magt i virkeligheden, ikke også? Eller påvirkning. Og der er masser af mulighed for at bruge, hvis man har nogle gode sociale kompetencer, for eksempel. Fordi måske i virkeligheden det, der gør, at jeg er noget særligt i faget.